Jeg vil i denne video gøre rede for andengradspolynomiet og den tilhørende graf, og derefter der vil jeg formulere og bevise sætningen for løsning af andengradsligninger, som man også kalder for diskriminantformlen. Et andengradspolynomie er defineret ved, at for hver x-værdi, man kommer ind i polynomiet, kan man finde en tilsvarende y-værdi. Et andengradspolynomie er derfor en funktion, og den har hvad hedder sådan noget, forskriften, som ser sådan her. Px er lige med ax i anden plus bx plus c. Og ax og bx og c, det er polynomiets koefficienter. Og ax i anden, det er andengradsledet. Og bx, det er førstegradsledet. Og c er konstanten, som så hedder konstantledet. Grafen for et andengradspolynomie kan se ud på to forskellige måder. Det kan enten være en voksende funktion, som når sit toppunkt og derefter aftager, eller en aftagende funktion, der når sit toppunkt og derefter falder. Det er a, der afgør, om det grenene vender opad eller nedad, og her ved den røde, der vil a være negativt, og derfor vender grenene nedad, og ved den blå, der vil a være positivt, så grenene vender opad. En graf kaldes for en parabel. Og den er karakteriseret ved, at den har et toppunkt og to parabelgrene, som vi også kan se her, hvor der er et toppunkt og to parabelgrene, og ligeledes med den anden. Parabelens udseende og beliggenhed i koordinatsystemet bliver afgjort af de tre koefficienter. Som jeg sagde før, så bestemmer A, hvad for en vej grenene de vender. Og hvis A det er positivt eller over 0, så vil grenene vende opad. Og hvis eller opad. Og hvis grenene eller hvis hvad hedder det a er mindre end 0, så vil grenene vende nedad. C det er vores skæring med y-aksen. Og det punkt kalder man for 0, C. Og til sidst så har vi konstanten b, som fortæller os hældningen i den tangent, som vil være i 0, C. Hvis man gerne vil finde ud af, hvor mange løsninger et andengradspolynomie har, så kan man bruge diskriminantformlen. Diskriminantformlen fortæller os, om et andengradspolynomie har 1, 2 eller 0, 1 eller 2 løsninger. Og man beregner diskriminanten ved at bruge denne formel. D er lige med b i anden. Minus 4ac. Hvis d er mindre end 0, så vil det være lige med 0 løsninger. Hvis d er lige med 0, så vil det være lige med 1 løsning. Og hvis d er større end 0, så vil det være lige med 2 løsninger. Løsningerne, det er x-værdien, og kan også fortælles som vores parabelskæring med x-aksen. Når man har beregnet d, diskriminanten, så kan vi så beregne x'erne, og der ved vi så, hvor mange løsninger der er. Så har vi en anden formel, som vi bruger for at beregne x, og den hedder x er lige med minus b plus minus plus minus kvadratroden af d, divideret med 2a. Og her vil vi så beregne den ene eller de to løsninger, vi har på x. Det er den formel, vi har her, som vi nu vil bevise. Og undervejs i beviset, der får vi to gode idéer. Og vi vil ikke fortælle, hvorfor vi har fået dem, men vi ved bare, at de her to idéer, de virker. Vi starter med at tage udgangspunkt i en helt normal andengradsligning, som lyder som ax i anden plus bx plus c er lige med 0. Og det er så her, vi får vores første gode idé, og det er at gange 4a på alle siderne af, eller på alle led. Så der kommer til at stå 4a gange med ax i anden plus 4a gange med bx plus 4a gange med c
er lige med 4a gange med 0. Og det er selvfølgelig ikke rigtigt, fordi at der skal ikke stå plus, men gange i midten her. Nu reducerer vi så, så der kommer til at stå 4a i anden x i anden gange med 4abx gange med 4ac er lige med 0. Jeg kan godt lige nu se, at det var forkert, det jeg sagde før, så der skal stå plus. Så jeg retter lige min fejl, så der står plus, men mener ikke gange. Nu får vi så den anden gode idé, og det er at sætte diskriminanten ind på begge sider. Så det kommer til at se sådan her ud. Plus b i anden. Minus 4ac. Og det samme sætter vi ind herover, men da vi ved, at det her det er formen for diskriminanten, så kalder vi det bare for d på højre side. Nu reducerer vi så, så vi kan se, at 4ac går ud med hinanden, og der så kommer til at stå plus b igen. Og nu kan vi se, at der er at vi kan bruge kvadratsætning til at forkorte endnu mere, så der kommer til at stå 2ax plus b i anden er lige med b. Vi kan nu se, at det er muligt at reducere her, da vi kan se, at 4ac går ud med hinanden, så der kun står plus b til tilbage. Og det er stadig lige med d. Og vi kan se, at der her på venstre side er kvadratet af en toledet størrelse, hvilket gør, at vi kan reducere endnu mere. Så der kommer til at stå 2ax plus b opløftet i anden er lige med d. Nu vil vi gerne af med vores i andet. Og for at komme af med det, så skal man tage kvadrat rundt på begge sider. Og ved at gøre det, så vil det komme til at se således ud. 2ax plus b er lige med plus minus kvadrat rundt b. Og det er både plus og minus, da vi ikke ved, om venstre side er positiv eller negativ. Og derfor bliver det både plus minus kvadrat rundt b. Og nu vil vi gerne isolere x. Og det gør vi ved først at sige minus b, eller træk b fra begge sider, så det kommer til at stå minus b plus minus kvadrat rundt d. Og da vi så nu sidst skal have isoleret x, så kommer det til at fjerne, sætter vi, dividerer vi med 2a over på højre side, så det kommer til at se således ud. X er lige med minus b plus minus kvadrat rundt d divideret med 2a. Og nu har vi bevist formen for diskriminanten.